And what on earth are you doing here? Vi har en opgave til jer, som jeg ikke er helt sikker på, du vil synes om. Du er den bedste egnede. Wow, jeg trænger også til at komme i gang. That's great. Well, where should we report to? You're done. What? Så er alting, som det plejer at være. Jeg tror, at det her det var et planlagt drab, og gerningsmanden kendte det offerne. We need to report the murder. Whose murder? Mine. I'll find out what they missed. Can't let it go to waste. Jeg ved, du arbejder med tyskerne. Jeg havde håbet, at du ville støtte mig i det her. Går det fint med dig? Ja. It's not as much fun being me as you'd think.